Velkommen tilbage til spænderihallerne i Vejle og til Retro Game Days og vores næste oplæg, vores næste talk. Også til publikum, der er til stede i scenen. Omkring scenen her, nu kommer vi også lidt i stemning i pausen med noget af det, det skal handle om nu, nemlig dengang jeg var en arkadepixel. Det her er Torben Bakager. Nu får du ordet, Torben. Ja, hej. Skal lige have startet den her fra begyndelsen. Hvorfor laver den det der? Er der nogen, der ved, hvorfor den... fra begyndelsen? Den laver sådan, den deler det op. Hvad hedder det? Ej. Nå. Hvad skal jeg klikke på? Det er fordi, jeg ved ikke, efter jeg lavede det kopieringshalløj, så... Jeg prøver lige at lukke ned i gang. Lige at starte igen. Virker det for det sådan? Hvad er det der shit der? Den bliver ved med at vise det billede her. Nå, okay, så undskyld. Ja, undskyld. det er fordi, det var lidt anderledes i forhold til mit eget setup. Godt. Jeg skal fortælle dig om Battle Squadron, som udkom i 1989 på Commodore Amiga, sammen med en makker af mig, der hed Martin Petersen. Nu er det så meget, der står her i dag. Og tager vi lige næste slide. Der. Ja. Som sagt, så udkom det i 1989, og folk har spurgt mig tit nogle gange, sådan, om jeg stadig laver grafik, men min aktive periode, det var fra midt 80'erne til slutningen af 90'erne. Og så er der nogen, der spørger, sådan, hvad jeg har lavet. Jamen, jeg har faktisk været, eller som nogen siger til mig, at jeg har haft en finger med i næsten alt. Det er sådan lidt komisk, for jeg snakker egentlig ikke så meget om det, men det gør jeg så nu. Som man kan se, så Tiger Mission til Commodore 64 har jeg lavet grafik til, og Hypers Battle Squadron, og Battle Squadron, det er det, jeg vil snakke om her, eller det, jeg snakker om nu selvfølgelig, og så Skærmtrollen Hugo har jeg også brugt et par år på, da det var på sit højeste med elevatoren der i starten af 90'erne. Så har jeg lavet nogle andre titler også, som er mindre betydningsfulde, men så kan jeg jo sådan set blive ved med at stå her og snakke. Vi går videre til næste. Jeps. Og så er jeg også blevet spurgt nogle gange, hvad er det, hvordan kan det være i reference til Kim Bach Petersen, der lige havde et kommentar omkring de der 20%, der er svære at komme i mål med. Det vil sige, da vi lavede Battle Squadron eller spil, der var jeg nærmest sådan en omvandrende arcade-pixel, fordi jeg simpelthen, vi brugte så meget tid på arcaderne, at da de her computer væltede frem, så så vi bare, at vi kunne lave det samme eller noget, der var bedre på, i det her tilfælde Commodore Amiga-computeren. Så vi havde simpelthen en så brændende, stærk vision på at ville skabe et virkelig fedt shoot 'em up. Og det mener jeg er en af grundene til, at vi kunne fuldføre det. Vi var simpelthen så besatte, så derfor kan man sige, at i forbindelse med, hvad har Battle Squadron til fælles med Hitman? Jamen, de har også haft en vision. Det kan godt være, at det er et langt større teambaseret spil, altså der er flere mennesker, der har lavet det, men det er den samme tilgang, de har haft, at der er nogen, der har drevet det frem og sagt, vi vil lave det her form for shoot 'em up med den og den mand. Så jeg er virkelig overbevist om, at grunden til, at nogle ting fejler, det er fordi visionen, den er simpelthen den er ikke stærk nok. Altså, man har ikke tro nok på sig selv. I midten af 80'erne, der kom den her Commodore Amiga-computer, og jeg ved ikke, om alle kender den, men det er, sådan det, man kan kalde det efterfølgeren for Commodore 64, hvis man skal bruge det. Og den var simpelthen så lækker, fordi den var en indbydende multimedia-maskine, der havde rigtig god lyd, kode og grafik i en stor kombineret pakke. Så den havde virkelig den havde produktionsmuligheder, det var i hvert fald det, som rigtig mange de så. Og igen, det her med at være på arkaderne inde i Tivoli og simpelthen suge indtrykket til sig, det var selvfølgelig, ikke som jeg også sagde før, en medvirkende årsag. Og så var det så også, at det første spil, jeg egentlig lavede på Amiga'en, det var Hybris, som også er et shoot-em-up-spil. Så det er også, det kan man selv tjekke ud, men det er også, som sagt, et Commodore Amiga-spil. Ja, så forskellen mellem Battle Squadron og Hypers, det er, at man kan spille
to spillere på samme tid. Og det var rigtig eftertragtet dengang, at man kunne spille to på samme tid, i stedet for selvfølgelig kun én. og så igen Battlescrollen-spillet, der vi tweakede, som det kaldes, hardwaren rigtig meget. Altså vi var inde i hardwaren og virkelig vride mere ud af den, end den var beregnet til. Og det er på grund af, at Amigaen var... havde hardware-chips til håndtering af grafik, så du havde sprite, kopper og blitter. Så på den måde, så kunne du gå ind og tweake hardwaren. Og det muliggjorde, at man kunne få sådan noget hurtige bevægelse, hurtig glat bevægelse af objekter. Og det gjorde selvfølgelig så, at man kunne lave spil. Og det var så her, hvor parringen mellem arkader til Commodore Amiga blev rigtig intens, fordi man sad simpelthen med en... Ja, dem, der kunne fornemme det, kunne selvfølgelig sidde og se, jamen, det der, det kan vi altså lave på Amigaen, og nogle gange bedre. Og så var der også igen det med lyden, altså lydeffekter, og lyden var Amigaen også rigtig skrab til, og det udnytter vi også i Battle Squadron, med rigtig lækker lyd og effekter fra den tid af selvfølgelig. Og som sagt, så er der rigtig meget bevægelse hen over skærmen hele tiden, og det er så der, hvor at vi gør brug af de hardware sprites ved at duplikere dem og tweak det igen. Så på den måde, så vælter det rundt på skærmen, som I så for et øjeblik siden. Og så der igen, hvordan bygger du en og to player op? Altså, hvad gør du, når du starter med at bygge et spil op? Og som udgangspunkt, så kan man bruge sketches, man kan have nogle idéer, man skriver det ned, men det vil i hvert fald være en god idé, og man bygger til den der vision, som man har. Så jeg har skrevet noget omkring tile map editor og tile set og lignende. Jamen det hele det små firkanter, det bliver bygget op af det hele faktisk. Så både tile mappen og tile map editoren, den lavede vi også selv på det tidspunkt. Der lavede man sådan nogle ting selv. Og så det gælder også både lydeffekter og musikken. Der var lydplayer også selvudviklet. Så jeg kendte nogle gutter fra Holland af, så det er en hollænder, der har lavet musik og lydeffekter til spillet, og det er blevet rigtig rost stadigvæk den dag i dag, så lyd har en rigtig god effekt, hvis det passer godt til spillet. Så er der også nogen, der spurgte mig, hvad har det solgt? Jamen, dengang, da det kom ud, det første år, det blev udgivet i USA jo til at starte med, så det er amerikanske priser, jeg har taget her. Jamen, Battle Squadron 2, omkring de her 10 måneder at lave, og der var fart på, inklusiv test, og 10 måneder, og så omkring det første år har det solgt en 75.000 til omkring cirka pris på $39, men pointen med det er, at dengang, der begyndte man at sælge direkte til forbrugere, som man kender det i dag, det gjorde man allerede dengang, så en del, så de har tjent rimelig godt, og det er kun inden for det første år. Ja, så sagt igen, ved at få sådan nogle, ved at nå i mål med sådan nogle spillerproduktioner, man laver, så opbyg den der stærke vision, virkelig tro på dig selv, og så igen hold fokus 100% projektet, vi simpelthen levede de spil her, altså de, jeg kender dem som min egen bukselomme næsten stadigvæk i dag, og så igen udnytte teknologien, det er det vi gjorde, vi kiggede på det, og så spillede vi det næsten ad, og det er den dag, eller en af grundene til, at Mega-spillet stadigvæk har en vis renommé i den branche, i den verden, retroverden der. Så nu vil jeg gå tilbage til spillet, og sætte det på. Efter de... Jeg skal lige se en gang, hvor er det der. Det her, det er så PC-versionen, det er ikke den rigtige originale Amiga-version, men spillet er originalt. Nej, ved du ikke.